koncentreret blik og forventning i luften. Det synes jeg er lidt spændende, at man blander Disney sammen med Fyn og Odense. 34-årige Thomas Bav Petersen skal nemlig hente et Anders Sandblad. Det er et specielt Anders Sandblad. Altså, det er et Anders Sandblad, hvor historien foregår på Fyn. Jeg ved, det er noget med H.C. Andersen og hans hus i hvert fald, men jeg er spændt på, hvad det ellers er med. Lad os gå ind og finde det til dig så. Jeg har bestilt et Anders Sandblad. Ja, tak tilbud. Hvad siger du til det? Jeg synes, det ser rigtig spændende ud. Altså, der er både H.C. Andersens hus og Egeskov Slot og gode illustrationer, synes jeg. Jeg har været Disney-fan lige siden jeg var helt lille og så altid Disney-show, da jeg var barn. Og jeg kunne faktisk bedst lide de små film med Anders Sand og Mickey Mouse. Uden at afsløre plottet, så starter vores Anne Helte sit fynske eventyr ved Domkirken i Odense. Og vi følger efter. Skal vi ud på en skattejagt, eller hvad? Nej, det synes jeg, vi skal. Altså, nu er vi her, og vi er ved starten i forhold til bladet også, så vi kan lige så godt bare tage den herfra, og så tage hele Fyn rundt fra nu af. Altså, han betyder jo, at han har været en stor del af min barndom. Altså, det er nok den figur, jeg husker allerbedst. Det var Anders Sand, jeg ventede på hver gang. Altså, jeg er stor Odense-fan, hvis man kan være det. Og da jeg så, at der kom et Anders Sand-blad, der handler om Odense og Fyn, så jeg tænker, at det første Anders Sand-blad, jeg skal købe, det skal være det her. Et ikonisk sted i Odense er H.C. Andersens hjem, og det er næste stop. Man kan sige, at Disney har jo altid været god til at tegne, så det så realistisk ud. Så men jeg er tilfreds med det i hvert fald. Hvorfor er det, du så godt kan lide Anders Sand? Jamen, jeg tror, at han er altid uheldig, og alligevel så redder han sig ud af tingene. Og det, jeg tror, man kunne lære rigtig meget af Anders Sand og Disney generelt. Men det er ikke alt, hvad Anders Sand og Disney siger, man skal tage for gode varer. Thomas' skarpe blik har fundet en fejl. De skriver, at de vil hen til H.C. Andersens barndomshjem. Og det er ikke det her. Hans barndomshjem ligger nede i Munke Møllestræde, nede bagved. Det er hans hus. Så det er to forskellige hus. Så det var en lille fejl, vi har lavet. Hvad gør det ved helhedsindtrykket? Jamen, det betyder ikke så meget for mig. Altså, det er fint nok. Skattejagten tager os videre mod en café i Svendborg, broen til Tåsinge, Langelandsfortet og havnen i Bagenkop. Men vores næste stop, det er Egeskov Slot. Her møder vi marketingchefen Lene Pedersen. Hvordan er det for jer at lige pludselig få lov at være med i et Anders Sandblad? Ej, den havde vi ikke set komme, når vi er vant til at komme i de største rejsemagasiner og livsstilsmagasiner og aviser. Og det er bare sådan noget, der sker hele tiden. Så lige pludselig kommer vi i Anders Sand. Det er sjovt. Og hvorfor er det, at det giver noget ekstra at komme i et Anders Sandblad? Fordi det gør man bare ikke. Man kommer jo ikke i Anders Sandblad. Det, de laver i Anders Sandblad, det er jo en skattejagt. Kunne man forestille sig, at der på et tidspunkt kunne komme en Anders Sand skattejagt på Egeskov Slot? Det var da en god idé. Det kunne da godt være, at vi skulle tage fat i det. Vores eventyr slutter i Odense ved det nye H.C. Andersen Museum. Jeg synes, det er rigtig godt, at de har fået det nye med. Havde de lavet historien for en 4-5 år siden, så byen jo helt anderledes ud dengang. Så jeg synes, det er fedt, at de har fået, altså, hvordan det ser ud nu. Men især børn, som måske ikke kan huske, hvordan det så ud førhen. Altså, de kan så gå og kigge i Anders Sandblad, og så bagefter gå ind i byen og sige, det er faktisk der. Det gør det lidt specielt, synes jeg. At nu kan man faktisk rundt og sige til folk, at jeg har faktisk været det samme sted, som Anders Sand har.